En andengradsligning er en ligning, man kan skrive på formlen ax i anden plus bx plus c er lig med 0. A, B og C, det er konstanter. Og man kan sige, at man kan putte alle tal ind på A, B og C's plads, men man kan bare ikke putte A må ikke være 0, for hvis A er 0, så er der ikke en tale om en andengradsligning, fordi så vil det hele det første led forsvinde her, og så vil det være en førstegradsligning. Nu har jeg tegnet en andengrads polynomie, og så vil jeg fortælle om, hvad A er, og det er, hvis A er større, det vil så være, at grenene de vender opad, altså de er positive og glade. Hvis A vil være mindre end 0, vil positiverne altså være negative. Og B, det er, hvis B er mindre end 0, så her ved y-aksen vil den altså hælde nedad og være negativ. Og hvis A er større, B, så er større end 0, vil den altså være positiv. Og C, det kan man altså se, hvor den hvor den rammer y-aksen, og det kalder vi så for C. Det er skæringen med y-aksen, så den her for eksempel er den 1 måske. Og nu vil jeg godt lave en sætning om andengradsligning. Og sætningen siger altså, at ligningen er altså b i anden minus 4 gange a gange c. Og det vil altså sige, at når man udregner en løsning til andengradsligning, at det er det tal, som vil være det, som er løsningerne til andengradsligningen. Altså til hver 3 forskellige tilfælde for sådan en andengradsligning. Og det er altså tallet d, det kan vise sig at være større end 0. Så er der 2 løsninger, der hedder x er lig med minus b plus minus kvadratroden af d, stort D, divideret med 2 gange a. Hvis diskriminaten vil være præcis ligesom 0, så er der kun én løsning, og det vil være minus b divideret med 2 gange a. Og til sidst, hvis vi har et negativt tal, så vil der ikke være nogen løsninger inden for mængden af reelle tal. Så der er ingen løsninger her. Og nu vil vi så bevise, og den løsning for andengradsligning vil vi nu bevise. Så vi skriver bevis. Så vi starter med at skrive vores andengradsligning her. Så jeg skriver ax i anden plus bx plus c er lig med 0. Og det løser sig nu, at det er en god idé at putte 4 ind på og gange det ind med ligningen. Så vi ganger med 4a første led, så vi får 4a i anden x i anden plus 4bx, og så ganger vi det som c, så vi får 4ac
Og så får vi så 0 her, fordi at 4a gange 0 giver 0. Når det er, vi gerne vil finde x, så er det så smart, at vi minuser det her led på begge sider af lighedstegnet. Så vi får det hen på det andet side. Og så kan vi så få x alene herhen på den her side nemlig. Så vi får 4a i n, x i n plus 4bx. Så er lige med minus 4ac. Og nu kan vi så se, at når vi kigger her på højre side, så minder det en lille smule om vores diskriminant, som vi havde heroppe. Jeg vil lige skrive den igen, for jeg har lige fået nogle andre papirer. n minus 4 gange ac. Og det minder om hinanden, men nu vil vi gerne have, at der skal stå b i enden. Så det putter vi så på begge to på lighedstegnet. Så det bliver 4a i n, x plus 4. Og jeg har glemt at skrive a heroppe. Det må lige undskylde. X er lige med minus 4 ac plus b. Nu har jeg altså glemt at skrive plus b her på den her side. Så vi putter bare lige ind her. Plus b i enden. Nu kan vores venstre side altså omskrives til en kvadrat på en toledet størrelse. Så hvis vi forestiller os, at det her skal være kvadratet på første led, så kan vi tage kvadratroden af det, der står her, for at finde ud af, hvad det er. Så hvis vi siger kvadratroden af 4, det bliver 2, og kvadratroden af a i anden, det er a, og x i anden giver x. Så skal det første led hedde 2ax. Og hvis vi sætter det i anden, så kan vi altså se, det er det, vi har heroppe. Plus, hvis det her det skal passe med kvadratet på anden led, så skal det være b i anden. Og så kan vi altså se, hvis vi tager det dobbelte af det, så det er altså det, der står heroppe. Så får vi får præcis det, der står heroppe. Og nu her på højre siden er faktisk diskriminanten. Og det er faktisk smart, fordi at nu vores omskrivning, at vi har fået isoleret x, så det kun står et sted, nemlig på venstre side. Plus vi har fået diskriminanten, og vores diskriminant kan vi nemlig genkende heroppe, som vi har skrevet her før. Altså b i anden minus 4 gange a gange c. Og det er altså rigtig smart, for nu hvor det er, at vi har x stående på vores venstre side, og kun på en. Det er vores ukendte, og vi vil gerne finde ud af, hvilket tal det er, der skal stå der. Og det er altså derfor, vi har lavet alle de her mellemregninger for at finde ud af det. Og for at gøre ligningen færdig, vil vi gerne overveje fortegnet for diskriminanten. For hvis vi skal slippe vores kvadrering, så skal vi tage kvadratroden på begge sider. Så hvis vi skal starte med at gøre det, vi havde gjort her med vores 3, altså kvadratroden er negativ, eller ikke kvadrat, vores diskriminant er negativ, så vil der så stå
et tal i anden skal give noget negativt. Og det kan altså ikke være muligt. Så vi kan se, at der står ingen løsninger, fordi at det kan man ikke. Og så nu har vi bevist den første sætning. Og hvis vi så tager punkt 2, tager jeg lige et nyt papir her, så kan vi se, at vores ligning reduceres til en ny ligning. Det skulle være 0. Så tager vi altså vores reducerede ligning, som vi har skrevet herhen. T gange a gange x plus b er lig med. Og så putter vi altså 0 ind på vores d's plads, for at vi antager, at vores diskriminant er 0. Her. Og så regner vi så ud her, så vi får 2ax plus b er lig med 0. Og den kan vi hurtigt lave færdig med, at vi kan minus b på begge sider. Så vi altid får 2ax plus skal være minus b. Fordi vi har allerede gjort det der. Og det kan vi så sige, at x er lig med her minus b divideret med 2ax, og vi kan altså se, at vi bare har omrokeret vores ligning her. Og det er så vores bevis for vores sætning 2 her. Hak, hak. Og når vi skal vores første sætning her, vil vi gerne have, skal være større. Vores diskriminant skal være større end 0. Og der er altså kun et bevis, og det er det, som vi har skrevet her. Og det skal vi så nu bevise. Så vi skriver sådan der. Så putter vi vores den her ligning ind igen. Så vi skriver 2ax plus b skal altså være større end 0. Og det skal være diskriminanten. Og nu vil vi så tage kvadratroden af begge sider. Og vi skal altså huske, at det har 2 lysninger, fordi at hvis man ganger det med sig selv, altså der vil altid være 2 svar, for hvis vi for eksempel siger, hvis vi siger det her, hvis vi siger x i anden er lig med 9, så er der altså kun 2 lysninger, og det kan være plus 3, eller det kan være minus 3. Og det er altså begge 2 rigtige resultater til det her. Til den her ligning, som vi vil lave. Så derfor så skal vi finde et tal, som skal give positivt nu. Så vil vi sige, ophæver vi så den her parentes, vi siger 2ax plus b er lig med plus minus kvadratroden af d. Og for så at få isoleret vores x, så vil vi så sige, tage b fra på begge sider, så vil vi sige minus b plus minus kvadratroden af d divideret med 2a.
Og det er så vores sidste tredjedel af vores sætning om angræsledninger. Og det var så min video om angræsledninger.